Mennesker lever ikke af brød alene, men af hvert ord, som udgår af Guds mund. Når vi kigger op på stjernehimlen, så skal man ikke engang være amatørastronom for at konstatere, at nogle stjerner lyser klarere end andre. Hvis man er mere til sport end til astronomi, så kunne man jo også sige, at der er nogle mål, der er smukkere end andre. Enkelte er rene perler. I al beskedenhed, så kan jeg fortælle jer, at hvis jeg har brug for at styrke mit selvværd en gang imellem, og det er ikke så sjældent, så er det meget nyttigt for mig at tænke tilbage på min teenageår, hvor jeg i en kamp for Tylstrup serie 2, hvor vi spillede mod Jetsmark, scorede et mål, som man talte meget om på de kanter. Det var efter de lokale eksperters vurdering et meget smukt mål. Og jeg oplevede i op til 25 år efter, at det skete, at når jeg mødte mennesker i Tylstrup, så lagde de stadig hånden på min skulder og sagde, det glemmer vi aldrig, Erik. I kan godt forstå, det hjælper lidt på selvværd en gang imellem. Verset fra Matthæus 4:4. Det er et af de helt centrale og epokegørende vers i hele Bibelen. Det er en kategori for sig selv. Det lyser klarere end mange andre vers, der selvfølgelig også lyser. Det skiller sig ud på grund af billedsproget, på grund af indholdet. Det fantastiske er, og det noterer vi os ikke altid, det fantastiske er, at Jesus pacificerer djævelen ved bare at citere det. Ingen trusler mod djævelen, ingen knyttede næver mod djævelen, ingen råben imod djævelen. Et citat fra 5. Mosebog 8:3, og djævelen bøjede hovedet og gik sin vej. Det potentialet i et skriftsted fra 5. Mosebog 8:3. Så det findes altså både i Gamle Testamente og Nye Testamente. Da Jesus i starten af sin offentlige fremtræden mærkede på sin egen krop, hvad det indebar at være 100% menneske, for det var han, præcis som vi mennesker. Samtidig med ham var Gud, som om han ikke var menneske. Vi kan ikke forstå det. Lidt det samme med Guds ord. Det er menneskeværk, men det er samtidig Guds værk, som om det ikke var menneskeværk. Da Jesus altså i starten mærker, hvad det er at være menneske 100%, da han fastede i ørkenen i 40 dage, og maven havde i lang tid lavet mærkelige lyde, som vi jo kender det, hvis vi ikke har spist den 3 timer. Og maven skriger på mad, og så kommer djævelen til ham, og så siger han, jeg anerkender, du er Guds søn. Det kan ikke diskuteres. Derfor giver det jo heller ikke mening, Jesus, at du lider sult. Hvorfor befaler du ikke over stenene, så de bliver til brød? Og så behøver du ikke mere at gå rundt og være sulten og have de her mærkelige lyde. Djævlen er jo finurlig. Han siger ikke et forkert ord. Men Jesus gennemskuer ham øjeblikkeligt og belærer os om, at der er noget rivende galt med djævelens tankegang og hans prioritering. Jesus gør det klart, at brød, de materielle fornødenheder,
De er ikke vores primære behov. Djævelen har argumenteret for det stik modsatte. Han mener, at et godt liv aldrig vil kunne indebære afsavn, aldrig vil kunne indebære smerte, eller sagt med andre ord, djævelen vil påføre os en idé. Han vil påføre os den idé, at et godt liv altid vil indebære, at man altid får alle sine fysiske og materielle behov og ønsker opfyldt. Det er djævelens ærende. Og det er jo en besnærende tankegang. Utrolig besnærende. Når nu man betænker, at grundtanken i al teologi, det i virkeligheden er, at Gud er god, kærlig og almægtig. Det er altså let at blive inficeret med den bacille, der får os til at tro, at et lykkeligt liv først og fremmest betyder fysisk tilfredsstillelse, materielle goder, masser af brød. Og det er i den situation, at Jesus kommer med en af de mest opsigtsvækkende og livsforvandlende meldinger, der nogensinde er sagt. Mennesker lever ikke af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Selvfølgelig anerkender Jesus, at vi har brug for brød. Det er ikke det springende punkt. Hans pointe er ikke til at tage fejl af. Vi har ikke kun brug for brød. Men ligesom vi har brug for brød, ja, i endnu højere grad har vi brug for Guds ord. Det er hans pointe. Vi kan da naturligvis i sådan en forsamling som her i formiddag hurtigt konkludere, at det eller de ord, der udgår af Guds mund, er Guds ord. Vi bliver aldrig færdige med at undres over og glædes over, at Gud har forvalgt, at Gud har valgt at fortælle om sig selv i begribelige, forståelige vendinger, som vi kan forholde os til. Han har ikke villet, at vi skal famle os rundt i mørke og tåge, overladt til gætterier om, hvem han er og hvad livet går ud på. Han har valgt at åbenbare vigtige og sande udsagn om sig selv gennem menneskelige kanaler, som skrev tingene ned, som Gud sagde til dem, og Gud inspirerede dem til at få det skrevet. Bibelen er den autoritative kilde, der giver os sand, men ikke udtømmende viden om Gud. Ved at læse, ved at studere Bibelen, kan vi lære Gud at kende. For han har valgt at give sig til kende gennem Bibelens skrifter. Det er det, Jesus siger, vi skal nære os af. Det er det, Jesus siger, vi skal leve af. Og som er vigtigere end almindeligt brød, som vi helst skal have en 3-4 gange om dagen. Guds ord har altid været spisekammeret for Guds folk. For det er det ord, som er en kilde til at forstå, hvem Jesus Kristus og det evangelium, han forkyndte, hvad det går ud på, hvad det er og hvem Jesus er. Det er manualen, der fortæller os, hvordan vi får fællesskab med den opstandende Jesus Kristus. Det er vejledningen til og Guds råd om, hvordan vi bedst lever vores liv. Det er den kristnes kilde til trøst og glæde midt i alle livets genvordigheder. Og det er i Bibelens skrifter, at vi får de forunderlige billeder om en fremtid af idel lykke i al evighed hos Gud. Så det er ikke bare sådan, at Gud engang talte sit ord til hellige mænd, der skrev det ned. Det forunderlige er,
at Gud stadig taler og forvandler gennem det ord, som blev skrevet ned. Det er det forunderlige. Det forstod vores fædre, da man for nogle hundrede år siden etablerede skoler i Danmark, havde det primært et formål. Børn skulle lære at læse, så de på egen hånd kunne tage Guds ord til sig, for Jesus havde sagt, at mennesket lever ikke af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Det er jo interessant, at os, der sidder her i dag, hvis vi skal gå tilbage til, hvad det i virkeligheden handlede om, ja, så lærte vi at læse, for at vi kunne lære at læse Guds ord. Det er dybt tragisk, og det er katastrofalt for vores land, når vi tænker på, at den ældre generation af os måske er den sidste i et langt forløb, der i det store og hele er blevet loyalt undervist i kristendom og bibelhistorie i skolen. På grund af den undervisning og indflydelse fra Guds ord har vores kultur gennem århundreder haft kristentroen som den fælles base for hvad der satte standarden for rigtigt og forkert. Og det var basen for, at mennesker selv kunne komme til en levende tro på Jesus Kristus. I dag er der ingen, der ved, hvorfor de hedder Nora, eller Jakob, eller Maria, eller Lis. I starten af 2. verdenskrig i 1940 var flere hundrede tusind britiske, 400.000 britiske soldater sendt over på kontinentet for at bremse Hitler i hans grusomme forhaven og fremfærd. De her tropper bliver imidlertid udmanøvreret, og de bliver trængt tilbage i starten af krigen i 1940. De bliver trængt tilbage til Dunkirk i Nordfrankrig. Hitlers hære stod nu klar til at udslette alle de engelske tropper, og lidt kanadiske. Mens man i England venter i åndeløs spænding på deres landsmænds skæbne i Nordfrankrig, så indløber der et telegram fra tropperne i Dunkirk, fra deres generaler. Det telegram har kun tre ord. Der står, men hvis ikke. Nå alt. Det interessante er, hele det britiske folk forstod, hvad det handlede om. Alle forstod det. De vidste, det var en reference til Daniels bog, hvor Daniels tre venner, Shadrach, Meshach og Abednego, sagde, da de stod foran Nebukadnesars glående ovn i Babylon, hvor Gud, som vi dyrker, kan fri os af den glående ovn, og han vil fri os af din hånd, o konge, men hvis ikke, så må du vide, o konge, at din Gud dyrker vi dog ikke, og guldbilledstøtten, som du har ladet opstille, tilbeder vi ikke. Budskabet blev øjeblikkeligt forstået, og det opildnede hele den britiske nation. Tusinder af store og små både blev rækket til, og de sejler over til Dunkirk i en mægtig flotilje. Og evakueringen starter tilbage fra Nordfrankrig til England, og i løbet af få dage blev 338.226 mennesker bjerget og reddet livet. Inden Hitler fik held til at udslette dem. Det var bare en af de mange guddommelige indgreb under 2. verdenskrig, som ændrede krigens slutresultat. Pointen er altså tre små ord fra en beretning i Gamle Testamente,
blev øjeblikkeligt genkendt af hele det britiske folk, fordi de havde en fælles base. 60 år senere, i år 2001, det er 18 år siden, der holdt præsident Bush sin årlige tale om nationens tilstand. En journalist ved en af de store tv-stationer, CBS, erklærede efter talen, at der var flere sætninger, han ikke forstod en døjt af. En af dem var præsident Bushes ord i talen, der lød sådan her. Når vi ser den sårede rejsende på vejen til Jeriko, vil vi ikke gå over på den anden side af vejen. Journalisten anede ikke, hvad Bush talte om. Og han konkluderede, godt det ikke var en quiz, jeg var til. Jeg forstod ingenting. 60 år. Og alt er ændret. Beretningerne er fra England og USA. Men jeg går ud fra, det er de samme forhold, vi har i Danmark stort set. De er i hvert fald ikke bedre. En gang var mennesker i vores land fortrolige med Guds ord. Alvist var der sket på vejen til Jeriko, for Jesus havde fortalt en lignelse. Nu vidste en veluddannet journalist ikke, hvad han talte om. Selv mindre kendte passager var genkendelige. Det er min erfaring, at selv blandt kristne er man ikke længere fortrolige med Guds ord. Og meget, meget få kristne er fortrolige med den fantastiske disciplin, hvor man lærer vers og afsnit udenad. Jeg er så lykkelig, selvom jeg ikke syntes det dengang, at jeg har lært salmevers og har stået op og skulle recitere dem med risiko for at få alle de skalud, der kunne havle ned over en, for det man havde glemt et ord i en linje. Det, at vi ikke kender Guds ord, gør os sårbare, når djævelen dukker op med sin fristelse. Vi står usikre over for, hvordan vi skal håndtere prøvelser og modgang. Jeg har mødt så mange kristne, der synes, de forstår ikke Gud, han er god. Nu har jeg haft tandpine i over en uge. Når vi mødes af vanskeligheder, så tvivler vi øjeblikkeligt på Guds godhed. Vi er ikke fortrolige med Guds ords helt fundamentale teologiske sandheder. Vi har med Jesu ord fra lignelsen om sædemanden ikke ladet ordet slå rod, så det kan bære frugt. Djævelen kom til Jesus, efter han havde tilbragt 40 dage i ørkenen. 40 dage alene, uden seng, uden tæpper, uden mad, 40 dages faste. Han er udmarvet, han er træt, han fantaserer om en halv skive rugbrød med ost. Jeg kender selv lidt perifert til det. I måned efter måned fastede jeg fra alle mulige spiselige ting, mens alle andre sad og guffede i sig. Jeg fik så ondt i maven, hver gang jeg spiste. Jeg fik så ondt, jeg kunne næsten ikke bære det. Og så var det lettest at lade være. Og så jeg bare med mine øjne, hvad der skete. Jeg havde gallesten, men lægerne kunne ikke finde ud af det. Det var sådan en speciel form, hvor der ikke var én sten, men der var noget grums og sådan noget. Det er lige meget. Men de kunne ikke stille en diagnose. Endelig, jeg glemmer aldrig det øjeblik, hvor jeg kunne stå på min ben igen, efter jeg var blevet opereret. Og jeg gik ud og satte mig til at spise en ostemalma, uden at jeg fik ondt i maven bagefter. Det var ren gourmet. De kunne have snakket om Norma, jeg var lige glad. Her sad jeg på en hospitalsgang og spiste en ostemalme. Menneskeligt set var Jesus udmattet. Han var psykisk svag. Han var mat i sokkerne. Han forekom at være et let bytte. Djævelen var snu. Hans meldinger virkede til forladelige. Du er som bekendt Guds søn. Det anerkender vi. Hvis der er nogen, som ikke burde lide ondt, så er det dig.
Du kan så let som ingenting få stenene til at blive til brød, så kan du få den sult stillet, Jesus. Djævelens fristelse er umenneskeligt tillokkende. Djævelens ord er så besnærende, med Gud i ryggen som den algode, almægtige far, så behøver du dig ikke at lide ondt. Hvorfor skulle du affinde dig med smerter og mangler? Guds godhed betyder, at du vil kunne få alle materielle behov og længsler opfyldt. Vi kan jo lige så godt være ærlige, os som sidder her. De fleste af os har vores fokus lige nøjagtigt her. Vi er kolossalt optaget af brød. Og af alt det, vi kan få, og af alt det, vi kan købe, hvis vi har penge. Og af de afsavn, vi må lide, hvis vi ikke har penge. Djævelens fristelse, det er for os til at tro, at det vigtigste her i livet, det er brød. Jesus besidder al visdom. Han kender Gamle Testamente. Med én enkelt sætning, som jeg har sagt, har han for altid sat en ny standard. Og sagt til os, I skal have det rigtige fokus. I skal prioritere rigtigt. Mennesket lever ikke af brød alene, men af hvert ord, som udgår af Guds mund. Jesus står fast, at ligesom vi kan undvære brød, så kan vi da langt mindre undvære Guds ord. Bibelmaraton er først og fremmest et arrangement, der skal sikre os et godt, solidt måltid. Hvor vi spiser tallerkenfuld efter tallerkenfuld af Guds fede, nærende retter. Der vil være havregrød, masser af rugbrød, velsmagende pålæg, gode, sunde fisk med nødvendige omega-3 fedtsyre, økologiske grøntsager, blomkålsgratinger og hvidkålsrouletter. Ja, det vil være der. Til bibelmaraton, det kan jeg garantere for. Jeg har været med et par gange, for nu ikke at overdrive. Der vil være overraskelser, det kan jeg også garantere jer for. En enkelt gang et stykke wienerbrød. Der er nogen af os, vi har forbud imod det. Ved I hvad? Som de her Kirsten i Brugsen, og den formiddag, så kan jeg sidde og ikke koncentrere mig om at lave det, jeg laver, for jeg tænker, tænk, om hun skulle komme hjem med et stykke wienerbrød. Og det sker jeg til. Det var dejligt. Til bibelmaraton ville det være overraskelser. Jeg ved om mennesker, der er kommet til bibelmaraton, og de har været lidt nedtrykt, og så fik de wienerbrød. De løb derfra, og kom med nedslåede blikke. Ja, det er dejligt. Hindbærlagkage. Nogle af jer er ikke så gamle, som jeg er. Ved I hvad? Jeg husker, hvordan en hindbærlagkage, den skal smage med rigtig flødeskum, som bedstemor lavede den. Jeg vil gerne invitere jer til bibelmaraton. Der bliver aftener med hindbærlagkage. Guds ord er Guds fantastiske gave til menneskeheden. Det er Guds invitation til os til at spise på Noma. Det er måske afskrækkende for nogle af jer, så må I glemme det billede. David siger, det er et af mine favoritvers i Bibelen, David siger, Guds ord, det er mere værd end guld og sølv i dynger. Jeg kan forholde mig til guld og sølv i dynger. Jeg har læst Anders Sand. Og jeg kender Joachim von And. Ja, det kan jeg forholde mig til. Guds ord er mere værd end guld og sølv i dynger. I Isaias 55 har vi nogle herlige vers, hvor der står, vend øret til mig, kom og hør på mig, så skal I leve. Det er fantastisk. Vend øret til det, jeg har sagt. Hør på mig, så skal I leve. David siger, han dækker bord for mig. Det er rent Babettes gæstebud, det vi snakker om her.
Paulus går så langt, jeg sad og læste Romerbrevet den anden dag. Jeg har aldrig noteret mig det før. Det stod som ildskrift, da jeg læste det. Helt vidunderligt. Paulus går så langt, at han siger, at i loven, det vil sige det gamle testamente, ejer vi det fuldkomne udtryk for kundskab og sandhed. Det er Paulus, der siger, at det har vi i det gamle testamente. Det stærke ord, Gud dækker bord for os. De fleste af os forsøger at spise sund, velnærende kost, varieret, så kroppen kan få de kulhydrater, den skal have, det fedt, den skal have, de proteiner, den skal have, vitaminer, salte osv., som er nødvendige for vores fysiske velbefindende. Jesus siger, at mennesket lever ikke af brød alene, men af hvert ord, som udgår af Guds mund. Hvis vi skal have sunde, velnærede, åndelige liv, hvis vi skal manøvrere os gennem skærene i brændingens frodende hav med vores små både, når bølgerne skulper ind, orkanen, den pisker om ørerne på os. Hvis vi med Isaias' ord skal leve og gør os håb om at få stillet den åndelige sult, vi alle sammen har, må vi sætte os til bordet, der får os af retterne, for David har sagt, han dækker bord for os. Han har givet os sit ord. I salmen 36 læser vi, i dit lys ser vi lyset. Lyset er Jesus. I hans ord og med salmistens tankegang, der var det gamle testamente, det var loven. I lyset af det ord ser vi lyset, Jesus. Bibelen handler om Jesus fra den første side til den sidste. Bibelen er Guds fortælling om hans frelsesværk. Bibelen handler om det, da det gik op for disciplene, for de første kristne, og de begyndte at læse Bibelen med øjnene lukket op, skællene taget væk. Da de begyndte at se Jesus i hele det gamle testamente, blev de alle vilde. De har aldrig set det før. De var fyldt af det. Pludselig forstod de, det hele handler om Jesus. De kunne ikke få hænderne ned. Matthæus, han skriver, når vi læser hans evangelium, igen og igen og igen, der står skrevet. Jesus sagde til folk, når de kom og spurgte ham, hvordan skal vi forholde os til det, og hvad skal vi gøre der? Så sagde Jesus, hvad står der skrevet? Jeg går hjem og læse. Jeg har jo læst det. Hvad står der skrevet? Det var få, som kendte Gamle Testamentet som Paulus. Han havde læst og studeret, han kunne lange passager udenad. Da han i Guds lys så lyset, da han så Kristus i Gamle Testamente, blev verden aldrig mere den samme, bogstaveligt talt. Få timer efter Paulus' oplevelse på Damaskusvejen, så går han i gang med at prædike i synagogerne i Damaskus. Og vi læser, at han med udgangspunkt i Gamle Testamente, punkt 1, satte jøderne til væs. Punkt 2, påviste, at Jesus var Messias. Skrifterne var blevet lukket op, så Paulus så Jesus, og med en indsigt og et klarsyn, som aldrig har set siden, der tog udgangspunkt i Gamle Testamente og Jesu liv, lære, død og opstandelse, så udarbejder han ene mand en filosofi og en teologi, som knockoutede og udraderede hele den daværende romerske verdensorden og græske hellenistiske filosofi. Ene mand. Af én grund. Han så Jesus i hele det gamle testamente. Det potentiale.
Bibelmaraton, det handler om at gå på opdagelse, så vi også bliver ellevilde. Når vi ser, at Gud har fortalt os om Jesus alle vegne. Fortællingen om Jesus er til dels skjult. Ikke? Det var det, Jesus hele tiden sagde, det er skjult for deres øjne, de kan ikke se det, osv. Skællene må tages fra vores øjne. Så vi skal gå på udkig, præcis som var det Hugo, vi ledte efter. Bibelmaraton handler om at læse Guds ord fra A til Z. I godt et år, så bliver det fast procedure for dem, der er med, at de læser 3-4 kapitler hver dag. Udfordringen er at blive kendt med Guds store, vidunderlige fortælling ved at læse kapitlerne med alle de små fortællinger. Det er i lyset af de små fortællinger og den store fortælling, at vi kan erfare, at alle de små fortællinger i vores egne liv falder på plads. For det er i hans lys, vi ser lyset. Nogle kapitler er lidt mere spændende end andre. Ja, det er rigtigt. Nogle er mere tilgængelige end andre. Måske vil der være kapitler, vi skimmer ned over for det, vi synes at et slægtsregister, hvor det gentages i en uendelighed i 47 vers. Det behøver jeg ikke lige at lære udenad. Fint nok. Der er mange måder at gøre det på. Nogle kapitler er mere provokerende end andre. Nogle kommer rystende op til mig, inden vi skal i gang, når vi har læst nogle ganske bestemte bøger. Jeg ved, der står 5 deroppe. Jeg har prøvet det her 13 gange eller 14 gange. Jeg ved, de står deroppe og siger, vi vidste ikke sådan, når det stod i Bibelen. Jamen, det ved I jo så nu, sagde. Det er en bog for mennesker. Jeg skal nok fortælle lidt mere om det, sagde, så vi prøver at finde ud af det. Der er helt sikkert ting, vi ikke forstår og aldrig kommer til at forstå. Vi kan heller ikke udelukke, at smagen af det, Gud serverer i sit ord, nogle gange vil være lidt anderledes, end vi havde regnet med. Det gør heller ikke noget. Så Bibelmaraton handler om at læse og studere Guds ord. Få en kærlighed til det. Grav et spadestik dybere. Så vi samles hver anden mandag. Der går 3 uger fra i morgen. Det er den første gang. Men ellers er det hver anden mandag. Sammen skal vi lave en analyse, forklare de gode historier, de historiske omstændigheder, finde nogle udlægninger, som kan tilfredsstille vores intellekt. Det skulle gerne give nogle aha-oplevelser, en dybere indsigt og en forståelse og en længsel efter selv at læse en gang mere, når vi er færdige. Når jeg har læst, så er der nogle vers, der kommer til at spille en helt speciel rolle. Et af de vers, der greb mig for nogle år siden, står i Salmen 103, vers 14. Det er smukt ud over alle grænser. Der står, og jeg læser tilfældigt den dag, jeg har faktisk kopieret salmen, og jeg gik langs med stranden og læste vers efter vers, og nød det. Jeg havde sat en time, halvanden af til at gå en tur, og så ville jeg gå igen salmen 114. Jeg nåede kun de første 14 vers, for jeg sluttede med vers 14, der sagde, han kommer i hu, at vi er støv. Jeg råbte halleluja. Og så om der var nogen ude at bade. Jeg har brug for at have haft det stort set lige siden. Mange gange hver dag, tak Gud for. Tak Gud, at du kommer i hu, at jeg er støv. Det er så stort. Der er mange gode oplevelser i vente. Himmel og jord skal forgå. Men Guds ord forbliver til evig tid. Det har potentialet i sig til at pacificere djævelen, bare at citere et vers. Det har potentialet i sig til at forvandle vores indstilling,
til at forvandle de ting, vi prioriterer. Jesus siger, Guds ord er sæden, da han udlagde lignelsen om sædemanden. Hvis den sæd, som vi sammen bliver nogle stykker, der skal læse, hvis den sæd bliver lagt ned i vores hjerter, så har det potentialet til at bære frugt i vores liv. 10 folk, 30 folk, 40 folk, måske 100 folk. Velkommen i morgenaften.